in the hotel. Det var ladies night hos Brygstofte. Damer vil have mig, jeg kan ikke gøre for det. Det var svedende varmt, og der var tæt pakket. Brygstofte, den mest eftertragtede hest på markedet. Tøser stod i kø for at forføre mig. Nogle flyttede bare, mens andre de var grydeklar. Men jeg har selv respekt. Bare fordi de elsker pik, kan de ikke alle sammen komme med hjem og knip. Men der var en chick, der snuppede medaljen. Petit knippe nips med vipsetalje. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det, men jeg fik det på video ned til mindste detalje. Hvor mange freak, der ikke forstod det? Ned på vejen, der gik hun over stregen. Alfa overline, lægger røv og masser svej. Hvad skete der? Fangede hende lige før hun gjorde sin exit. Spurgte om hun ville op i lejligheden og knep lidt. Et par timer senere ligger vi med sexspil. Hvad fanden, man kan vel altid bruge en ex til. Hun er en freak, og jeg ved hun ikke kan sige fra. Så det op på båndet revner, det går yeehaw. Jeg er din allerstørste fan, når vi på det land. Dirty ass bitch, kom her og lad mig slikke dig ren. Dagen efter er der frisk juice og baguetter. Tag mig rigtig godt af alle de kællinger, jeg knæpper. Hun begyndte sådan at tage på sig selv. Hun begyndte sådan at tage på sig selv. Og sige, tag mig med op i Glamour Hotel. Tag mig med op i Glamour Hotel. Sovekammerøjne og elevatorblik. Sovekammerøjne og elevatorblik. Helt op i mit fjæs, ligesom hun vil have noget pæk. Hun var helt op i mit fjæs, som hun må vi have pæk. Hun var en freak, der ikke forstod et nej. Hun var en freak, der ikke forstod et nej. Hun var en freak, der ikke forstod mig. Hun ville have pixer, hun kom hjem til mig.